Ja. Godmorgen alle sammen. Og kære gæster, kære medarbejdere, studerende. Velkommen til den her prisoverrækkelse. Og i dag skal vi fejre den gode undervisning og den gode uddannelse. Vi skal fejre et team af undervisere og forskere, som sammen har udviklet en succesfuld masteruddannelse her på Færøernes Universitet. Og i uddannelsesverdenen taler vi ofte om 3 niveauer af pædagogisk mestring. Man kunne måske også have flere, men nu tager jeg dem lige 3. Første niveau, kunne vi sige, er underviseren, som er udgangspunkt i et fastlagt pensum, skaber den enkelte lektion til en bestemt gruppe af studerende. Det er alt andet end let. Underviseren skal navigere mellem et hav af didaktiske greb og tage hensyn til læringsmål, pensum og målgruppe. Det andet niveau, som ligger lidt over, det kunne vi sige var den kursusansvarlige. Her skal underviseren formgive et helt kursusforløb og være med til eller definere læringsmål, vælge pensum og lave en sammenhængende undervisningsplan. Det kræver både dyb faglig indsigt og didaktisk overblik. Og det tredje og måske det højeste niveau er det, jeg vil kalde uddannelsesarkitekten. Her handler det om at komponere en hel uddannelse, hvor de overordnede læringsmål og de enkelte kursers eller projekters mål spiller sammen som en velklingende symfoni, der løfter de studerende og også er i stand til at tiltrække nye talenter. På dette niveau kunne vi sige at bevæge os fra et håndværk til kunst eller kunsthåndværk. Tilbage i november 24 indstillede vi her fra universitetet teamet bag masteruddannelse i sundhedsvidenskab, nemlig Åsa Rowan, Marion Strøm og Anna Sofia Veje, alle lektorer her ved Fakultetet for Sundhedsvidenskab, til den sundhedsvidenskabelige universitetspris hos Novo Nordisk Fonden. I indstillingen skrev vi blandt andet: jeg citerer, det nominerede undervisningsteam har med stor dedikation og faglighed skabt, udviklet og implementeret masteruddannelsen i sundhedsvidenskab ved Færøernes Universitet. De har sikret, at uddannelsen er dybt forankret i den færøske kontekst, med fokus på sundhed og trivsel i et lille øsamfund. Det indebærer en forståelse for de særlige kulturelle, organisatoriske og samfundsmæssige forhold, der kendetegner Færøerne, og hvordan disse skal afspejles i en målrettet sundhedsfaglig indsats. Citat slut. Vi kan sige, at underviserne faktisk ud over det her ikke kun har udviklet uddannelse med forståelse for den færøske kontekst, men undervisningen i sig selv har også taget udgangspunkt i den enkelte studerende. Og jeg vil tillade mig igen at citere lidt fra indstillingen. Teamet har lagt stor vægt på at give de studerende mulighed for at skabe en personlig faglig profil, baseret på deres praksisbaggrund og særlige interesser. Det har de opnået gennem en gennemgående projekttankegang i uddannelsen og grundig undervisning i videnskabelige metoder, kombineret med en stærk forankring i de særlige færøske forhold. Citat slut. Og vi har så også fremhævet i vores indstilling, at uddannelsen har haft et meget stærk forskningsforankring. Og de studerende faktisk har gennemført noget, vi kunne sige var forskningsprojekter på selve uddannelsen. Og det er derfor er jeg også meget stolt over som rektor, at undervisere og forskere ved Færøernes Universitet modtager denne fornemme pris fra Novo Nordisk Fonden. Jeg vil sige, at prisen er et synligt bevis for, at vi på universitetet kan udvikle forskningsbaserede uddannelser med høj relevans for det færøske samfund og gennemføre undervisning her på et højt internationalt niveau. Og for lige at løfte op, i vores strategiplan for 2030 har vi sat os for, at vi vil gerne udvikle flere tilbud om livslang læring, også på masterniveau. Og jeg tror, at teamet bag uddannelsen i sundhedsvidenskab, det vil helt sikkert blive en inspiration og en rollemodel for andre undervisningsteams i deres udviklingsarbejde og i deres undervisning. Så fra universitetets side vil jeg gerne takke Novo Nordisk Fonden for denne helt særlige pris, og ikke mindst vil jeg lykønske de 3 prismodtagere og alle andre, som har bidraget til masteruddannelsen i sundhedsvidenskab. Kæmpe tillykke. Og så kan jeg ud til Magne Mor.
That's how it is. So I will do this in English. Yeah, on behalf of the Faculty of Health, I would like to welcome you, and especially the representatives from the Novo Nordisk Foundation. So welcome to the Faroes, and welcome to the university and the faculty. The Faroese University is only 60 years, which is quite limited compared to the oldest Nordic universities. And the Faculty of Health was merged into the university, or the nursing schools was merged with the university around 15 years ago, and did not have traditions for research at that time. But then Sjúkrakassagrunnurinn, the money from that was paid, we had sygesikringssystemet on the Faroes was modified. So there was some money that was allocated to health research, and this was around the same time where the nursing school merged with the university, and those money were separated into 3 groups. So one group was one part of the money was allocated to health research. The other half was used to make a center between the hospital system, the university, and a public health research unit that has been existing for several years in the Faroes. So trying to merge health research in the Faroes. And the last part of the money was actually allocated to start a master program in health sciences. And I think both I and Marin, who's sitting there, were employed, and also I think Anna-Sofia because of those money. So if we consider the background, I would say that it's quite fantastic that we have developed this program within limited time at the level that it is. But it also really shows the importance of funding. So money from the Novo Nordisk Foundations and other funding bodies, they really matters, and money from the government to research, it matters. So the program started as a course program, and I think I would acknowledge Åsa Rowan, who's not here today, who was the driver for that, and also had support from Susanna Mortensen, who was the head of the department at that time. But then people came in with different backgrounds, so the diversity of the faculty really expanded. And I think this was really paramount for driving research at the faculty, and this is what is important for developing good programs, is to have strong research foundations to build on. I would just like, on behalf of the faculty, that we are really proud of Åsa and Marin and Anna-Sofia, of the fantastic work that they have been doing. But also, I also have to acknowledge that when we made the nomination, we were only allowed to nominate 3 as the maximum, but we could have included other people, Anna-Sofia Fjallheim, Annika Helgadottir, who have been also really important persons in this program during the last years. This is a great day for the university and for the faculty, and especially for the 3 of you. And very big congratulations from the Faculty of Health. Thank you. So I'm Berit Bjørnholm, and I'm the Senior Vice President for Education and Outreach in the Novo Nordisk Foundation. Og jeg havde faktisk sagt, at jeg ville tale på dansk, men det var fordi, du talte på engelsk. Så jeg tror egentlig, jeg går over til dansk nu. Og jeg er super stolt over at stå her og kunne give en pris til jer 3 her på universitetet.
Og jeg vil bare lige fortælle en lille smule om Novo Nordisk Fonden og vores begrundelse for, at vi giver de her priser. Og så vil jeg også lige oplæse, hvad skal man sige, et summary af den indstilling, som vores, den komité, som har udvalgt jer som prismodtager, har lagt vægt på. Så Novo Nordisk Fonden er en uafhængig dansk erhvervsdrivende fond, som støtter videnskabelige, humanitære og sociale formål. Og fonden støtter en bred vifte af projekter og initiativer, der bidrager til at fremme sundhed, både i samfundet og menneskers sundhed og planetens bæredygtighed. Så rimelig højt ambitionsniveau. Life Science er et af Novo Nordisk Fondens fokusområder, og vi mener, at et stærkt life science økosystem, det fordrer et vidensbaseret samfund og en arbejdsstyrke med stærke kompetencer inden for natur, teknisk og sundhedsvidenskabelige fag. Så derfor så mener vi også, at undervisning af høj kvalitet, det er afgørende for et stærkt life science økosystem. Og med de 4 priser, vi har 4 priser, den ene går til teknisk videnskab, naturvidenskab, tværfaglig videnskab og så sundhedsvidenskab. Og med de her 4 priser, så ønsker vi at understrege vigtigheden af engagerende undervisning på universitetsniveau. Vi ønsker at anerkende bidrag til at styrke kvaliteten af universitetsundervisning, og vi ønsker også at inspirere til fortsat innovation i undervisning på de videregående uddannelser, både nationalt og internationalt. Alle 4 priser de gives til team på 2 eller 3 undervisere, og det er fordi, vi vil fremhæve vigtigheden af at samarbejde i undervisningen i forhold til at skabe et innovativt og engagerende læringsmiljø. Hver pris består af en personlig hæderspris til hver underviser, samt en uddannelsesbevilling, kalder vi det, som skal bruges til, at teamet kan videreudvikle deres undervisningsstrømme. Og prisen den vil også blive offentliggjort i Science Magazine, hvor prismodtagernes beskrivelse af deres præstationer og ambitioner inden for undervisning vil blive beskrevet. Og så er det jo så den ene af de her priser, prisen inden for samfundsvidenskabelig undervisning, som skal gives til jer her på Færøernes Universitet. Det er første gang, vi giver den her pris, så det er undervisningsprisen 2025. Og den giver vi til jer, Åsa, som desværre så ikke kan være her, og Anne-Sophie og Marin. Undskyld, hvis jeg ikke udtaler det ordentligt. Og så er den her, det blev indstillet af dig, Magni. Og nu vil jeg sådan lige læse op summary af, hvad vi synes er vigtigt. Så det var alt sammen vigtigt, men det er sådan ligesom et summary. Åsa, Martin og Anna, som er underviser her på Færøernes Universitet, har med stort engagement og dygtighed udviklet og implementeret kandidatuddannelsen i samfundsvidenskab med dybe rødder i den færøske kontekst, med fokus på sundhed og trivsel i øsamfundet. Teamet har arbejdet målrettet på at transformere fakultetet fra et undervisningsfokuseret enhed til en forskningsbaseret institution. På 8 år har de formået at opbygge en bred forskningsportfølje inden for sundhed, fysiologi og psykologi, og samtidig bevaret en tæt forbindelse til den færøske virkelighed. Denne transformation har skabt et dynamisk og inspirerende uddannelsesmiljø, som har høstet stor anerkendelse og har givet de studerende mulighed for at skabe deres egen faglige profil. Derudover har teamet integreret nye didaktiske og pædagogiske tilgange, der resulterer i flere peer-reviewede artikler, skrevet af studerende i samarbejde med lærerne. Denne tilgang har ikke blot styrket uddannelsens faglige niveau, men også gjort relevant viden om færøske forhold tilgængelig internationalt. De studerende har fået mulighed for at omsætte deres teoretiske viden til praksis gennem projekter, der adresserer konkrete udfordringer i sundhedsvæsenet. Med prisen så hædres Åsa, Marin og Anne-Sophie
med deres visionære indsats og evne til at skabe en uddannelse, der både er forskningsbaseret og praksisnær, og som har betydet store karriereskridt for de studerende. Kom herop. Stort tillykke til jer. Ja, og tit vil jeg vil gerne takke for en lille takketale, ikke sandt? Ja. Jeg tror, det meste er blevet sagt allerede, så det bliver måske lidt repetition, men det ved vi fra undervisningen, at det altid fremmer forståelsen. Ja. God formiddag alle sammen. Det er en stor ære for mig at stå her i dag sammen med mine fremragende kollegaer, Åsa Rowan, som desværre er syg, og Maren Strøm, som modtager af Novo Nordisk Fondens pris for universitetsundervisning i sundhedsvidenskab. Vi vil gerne takke fonden for denne generøse og meningsfulde anerkendelse. Den betyder meget for os, ikke kun personligt, men også professionelt, som en bekræftelse af det arbejde, vi har lagt i, at forme til noget, vi virkelig tror på. Da vi begyndte at udvikle kandidatuddannelsen i sundhedsvidenskab ved det Færøske Universitet, var det med et stærk vision at skabe en virkelighedsnær og relevant uddannelse i vores unikke færøske kontekst, både akademisk og samfundsmæssigt. Vi satte os for at opbygge et program, der afspejler virkeligheden i et lille øsamfund, hvor linjerne mellem fællesskab, omsorg og forskning er forankret tæt forbundet. Vi var overbeviste om, at hvis vi kunne realisere dette, ville vores studerende ikke blot tilegne sig solid faglig viden, men også de værktøjer og den indsigt, der er nødvendigt for at gøre en reel forskel i deres lokale samfund. Vores lille fakultet er vokset og har udviklet sig siden programmets opstart i ca. 2014. Det var oprindeligt kun mulighed for en bacheloruddannelse i sygepleje, som havde været der i rigtig mange år, men vores kollega havde et stærkt ønske om muligheden for videreuddannelse inden for sundhedsvidenskab med et afsæt i det færøske samfund, hvilket blev realiseret, og nu er vi blevet en dynamisk, forskningsbaseret akademisk enhed. Vi har i dag ekspertise, altså foruden sygepleje, også i folkesundhed, som vi har hørt, og fysiologi og psykologi, og studerende med en bred vifte af grunduddannelser, hvilket automatisk medfører, at vi arbejder tværfagligt for at forbinde lokal relevans med internationale resultater. Udviklingen har været både givende og udfordrende. Vores studerende publicerer nu i peer-reviewede tidsskrifter, deltager i tværfaglige forskningsprojekter og indtager ledende roller i det færøske sundheds- og socialvæsen. At følge deres rejse har været en meningsfuld del af vores arbejde. Fra begyndelsen har vi været engageret i at skabe undervisning, der giver de studerende mulighed for at tage ejerskab i egen læring. Vores programstruktur er projektbaseret, og har struktureret med en klar progression fra kursus til kursus fra start til slut. Vi lægger vægt på feedback fra både undervisere og medstuderende og skaber plads til, at de studerende kan fordybe sig i deres egne interesseområder inden for en solid akademisk ramme. Et af vores grundprincipper er, at uddannelse ikke skal være adskilt fra den verden, den tjener. Den skal være dybt forankret i konteksten og samtidig vende blikket udad. Og vores studerende har taget godt imod dette. Deres entusiasme, en dedikation og resultater har vist os, hvad der er muligt, når mennesker bliver både udfordret og støttet i deres udvikling.
Samarbejdet har været kernen i alt, hvad vi gør. Ikke kun blandt os 3, der modtager prisen i dag, men i hele teamet på 5 undervisere, som er blevet nævnt tidligere også, som bidrager til kandidatuddannelsen. Lige så vigtigt er vores samarbejde med aktører uden for universitetet, fra ministerier til lokale ledere i sundhedssektoren, samt til de arbejdspladser, hvor vores studerende er tilknyttet. Deres input er med til at forme og forfine programmet. På mange måder er selve programmet blevet et mødested, et rum, hvor teori, praksis og fællesskab forenes. Vi mener, at denne model har relevans langt ud over vores egne grænser. Denne pris er ikke blot en ære, den er en mulighed, og vi planlægger at anvende den med omtanke og strategisk for at styrke vores arbejde og forstærke dets gennemslagskraft. Et af vores hovedformål er at skabe inspiration og forbindelse. Vi ønsker at besøge andre universiteter i vores netværk af små institutioner for at udvikle idéer, og vi planlægger også et studiebesøg i Grønland, hvor vi deler mange fælles muligheder og udfordringer inden for sundhedsuddannelse. Men det mest spændende, vi har drøftet, er et kollaborativt forskningsprojekt, der involverer os alle 5, der underviser på kandidatuddannelsen. Vi ønsker at skabe et fælles projekt, der inkluderer vores studerende som aktive deltagere, så læring og forskning bliver fuldt integreret, og de studerende ikke blot lærer af litteraturen, men også bidrager til den. Derudover håber vi at lægge grundlaget for en konference om sundhed og trivsel i små samfund, som vi sigter efter at afholde i foråret 2027. Det er vores ønske, at dette arrangement vil være en platform for dialog, vidensdeling og forbindelse på tværs af grænser og afspejler ånden i vores program. Til Novo Nordisk Fonden. Tak for denne enestående anerkendelse. Til vores studerende, kollegaer, universitetsledelse og partnere på tværs af sektorer, tak for jeres tillid, støtte og tro på det, vi bygger sammen. Vi er beæret, og vi er taknemmelige, og vi ser frem til det, der kommer. Mange tak.